FA Cup kamp mellem championship-hold Wolverhampton og så topholdet fra Premier League. Chelsea og Wolverhampton har altså kursen forkerte retning. De nærmer sig nedrykningsstregen efter et par nederlag i træk. De skulle aldrig have vundet over Liverpool. Nej, det skulle de ikke. Bare forladt den der turnering. Så spørgsmålet er selvfølgelig, om Chelsea de kan gøre det, de skal. Det er vi ret sikre på, at de kan vinde. Men det er der ikke så meget værdi i, hvis vi skal finde lidt bedre. Nej, jeg er fuldstændig sikker på, at de gør, hvad de skal. De har vundet 4-0 og 4-1 i de to foregående runder over modstand fra League One og The Championship. Jeg tror, de kører hen over Wolves, som de skiftede jo også voldsomt ud i deres normale startopstilling mod Liverpool. Og slap godt fra det, fordi ja, rammer Liverpool på en god dag. Ikke? Det tror jeg simpelthen ikke på, at Chelsea de tillader her. Chelsea skal videre i den her turnering. Conte, han går efter det hele. Jeg vælger dog at kombinere udsejren med, at Batshuayi kommer på tavlen. Vi skal finde et eller andet, der giver en smule værdi. Ikke? Batshuayi, han får spilletid i pokalturneringerne. Han har været i startopstillingen i alle deres pokalkampe i den her sæson. Det har indtil videre kastet 4 scoringer af sig. I den sidste runde her i FA Cup'en fik han da lov at sparke straffe. 2-32 på Batshuayis scoring. Chelsea sejr. Sådan. Det er lidt højere også, end det jeg har fundet, for jeg har også krydret den der udesejr. Og det har så gjort med, at det bliver en sejr på minimum 2 mål. Hvis man altså giver Wolverhampton 1-0 forspring, for det er altså et championship-hold i krise. Vi har et Chelsea-hold, som buller derudad. De spillede godt nok kun 1-1 i sidste uge, men det var altså mod Premier Leagues tredje bedste hjemmehold. En kamp, hvor de egentlig havde chancen til også at få sejren. Jeg tror, de gør, som Jakob siger, lige præcis, hvad de skal, og lidt til. De vinder sikkert over Wolverhampton. Godt. Det er vi enige om. Chelsea vinder den her fodboldkamp. Jeg er sådan ude i højt odds, lav indsats. Jeg er med på, at Wolves har tabt de sidste 2 kampe 1-0. De ser ikke alt for fantastisk ud, de har Birmingham i næste runde, og de har andre ting at tænke på. Men det kan jo godt hjemme mod Wigan. Men det kan jo godt være, at de stepper op. Det er min kalkyle. Jeg er med på, at Chelsea vinder den her fodboldkamp. Men altså, skal jeg have det der odds på i skrivende stund 3-0-5, som går på, at Chelsea vinder, men at begge hold scorer, så er det fordi, jeg tror, at Wolves de kommer til at steppe op, når nu modstanden det bliver Premier Leagues førerhold, der er nærmest uovervindelig i Chelsea. Jeg tror, de vil bide fra sig. Jeg har behov for, at de bider bare en enkelt gang. Så jeg får scoringer i begge ender, og så det ender med en Chelsea-sejr, så det er fint. Så skal vi bare have en 3 eller 4 sejr, så målscorer. Med Batshuayi. Batshuayi som målscorer, i hvert fald er Chelsea store favoritter, og det tror vi også, de lever op til.